ikke noget andet. Ja. Har vi tøj med til kroppen? Ja. Daniel Larsen er en del af en rollespilskampagne i Hareskoven. Hver måned mødes han med 200 voksne legebørn til et slag om eventyrlandet Nirham. Alle vil være enige om, at det, der skaber et stærkt fællesskab, det er fælles oplevelser, fælles historier. Så hvis man så tager en gruppe mennesker og beder dem om at skabe en historie sammen aktivt, så er der virkelig potentiale for at skabe fællesskabsfølelse og for at skabe sammenhold. Spillerne bliver til deres alter egoer på parkeringspladsen. Det betyder bare, at jeg skal stramme dig godt ind? Yes. Den eneste, der har en rigtig professionel her. Vi er verdensberømte. Landet Nirham er et middelaldersamfund baseret på spillernes egne kulturelle værdier og sociale principper. Det ser flot ud. Der er mange normer, som er kopieret fra vores virkelige verden. Altså, man slår ikke bare ihjel, altså bare uden grund. Det er dog en man kan sige, mere farvet en af slagsen i kraft af, at i denne her verden, der er der så også magi og præster i så høj grad, at hvis vi selv man tager et sværd og hugger ind i hjertet på en mand, så kan man faktisk få ham til at leve igen. Så det er en lidt mere blød variation af det, end det vil være i virkeligheden. Der er også andre ting, der går igen fra den virkelige verden. Noget af det vigtigste er det sociale samvær. Med det høje deltagerantal kræver det, at fællesskabet er en prioritet for alle. Der er ingen tvivl om, at det bliver et samfund i samfundet, fordi vi alle sammen er så tæt, og vi deler en hel masse ting. Det gør jo, at folk bliver nært knyttet og har lyst til at hjælpe hinanden. Og som sagt, hvis der er noget, jeg har brug for, kom til mig. Jeg kan både hjælpe med klingende mønt og gode råd. Jeg tror også, at det har været en fællesskabsfølelse, hvis vi spiller fodbold sammen. Her er det bare jeg oplever en røreflade på mange flere i det her tilfælde. Og hvis det er færre, så er det typisk bare meget mere intens. I forhold til de andre fritidsinteresser, jeg dyrker undervejs, så det her det kommer med meget tættere på hinanden, fordi man får skabt de her fælles historier sammen og de her fælles følelser. Det er fantastisk. Hår på brystet virker både sexet og maskulin. Og opstår dog lidt tyven med hårene i røven, de er til besvær.